Her ser du en Mercedes SLK 350 Automatic fra 2007 i sort metal med 272 hestekræfter. Åben eller lukket, valget er dit. Uanset valget får denne roadster dig frem på vejen med kombinationen af køreglæde og ren æstetik. Designet er unikt og gør bilen komplet. Bilen er udstyret med fuldautomatisk klima, varme i nakkestøtterne, sædevarme, læder, multifunktionsret og meget mere. Bilen er importeret direkte fra Mercedes som ny bil og har kørt de første 2.000 km i Danmark. Bilen fremstår som en ny bil. Kom og oplev denne Mercedes SLK hos Lystal Simonsen i Silkeborg.